taler sammen, og jeg velkommen til. I dag er simpelthen på Globus, og vi starter episoden hårdt ud. Jeg har lige været i fight, jeg var lige ved at starte episoden, og så kommer der bare lige en med fire aspect, og det hele og smadrer mig. Men jeg fik lidt brød ud af det, og så gav jeg armor til de andre dudes der og smadrede. Men prøv at se her, folkens. Vores farm er kommet op at køre, og det vil sige nu, at det er tid til at lave rigtig mange penge. Så lige sådan der, hops, okay. Se, vi har lidt weed i forvejen der. Værsgo, og sådan der. Og vi har også her brød her, vi lige fik. Okay, det er meget cool. Se, hvis vi lige gør sådan der. Så den her glasbot her, den kan vi lige få. Værsgo. Og så har vi fået en masse potions donated, det er rimelig cool. Men se, hvis vi tager de der speed på mig, og så lige drikker den ene nu, så kan vi nemlig lige komme afsted. For vi skal nemlig prøve noget sjovt i dag. Okay, hvem er det, der prøver at flække mig der? Lad os se her. Der kommer Kasper Munk. Oh shit, Kasper Munk, holy moly, han har strength. Det må han have. Sorry dude. Her, værsgo, værsgo. Sådan der. Undskyld, jeg kom lidt til at sætte ild sammen. Men det vi skal i dag, vi skal ind i det her rejsende område og skaffe nogle kills. Og imens vi lige kommer herind, så tager vi lige videoens random subscriber. Og der kommer en subscriber op på skærmen lige her. Og hvis I kunne tænke jer at være videoens random subscriber, så skal I bare lige trykke subscribe. Og tusind tak til dig, der subscriber, mand. Så hvis I kunne tænke jer sådan en lille shoutout her i en af mine videoer her, så kan I bare trykke subscribe, så det er værdig jer, der kommer op på skærmen. Men prøv at se her, folkens. Vi er herinde, og vi kan også lige, der har med farfar her. Og her hos ham, der kan man gå og farme masser af kylling. Så der haps, masser af kylling. Så vi kan egentlig bare få en masse mad, og så kan vi også sælge de her fjer. Kan vi ikke sælge fjerne et eller andet sted? Jeg tænker faktisk, det er bedre, at vi gemmer dem, for jeg mener, hvis vi skal bruge dem til noget. Sådan en quest her. Men altså lige præcis her, vi har smidt der, og så har vi rejsen her. Men se her, vi skal klare en kill quest. Det er 10.000, vi kan tjene der. 5.000, 20.000. Og Steve Steve har brug for 4 styrke potions. Afleverer den ved ham. Okay, det vil sige, vi kan tjene 20.000 ved at aflevere pots det samme. Okay, det er rimelig insane. Og hvad er det her? Skaff 32 fjer. Aflever dem til smeden, så får vi 8 pile og nogle penge. 32. Okay, det er altså også en rimelig vild quest. Men jeg tænker, vi skal tage den her. Dræb 5 forskellige spillere. Vi skal udslagte folk, kan jeg mærke. Vi har stadig vores speed potion lidt nu, men vi skal lige have en strength potion også. Vi kan godt være team med ham der. Ja, okay, team. Jeg ser. Og der er Victor, ham igen. Victor, han er stadig team. Det er mega cool. Okay, lad os lige komme herind. Jeg gemmer lige det her. Og så skal vi have en strength potion. Sådan der, okay. Lad os lige drikke den. Okay. Så lad mig få kills. Nej, team. Okay, vi skal lige huske, at vi teamer ham der. Den fejl, der kommer til at slå ham. Vi tonser lige hurtigt ind, og shift-klikker lige hele ind i kisten. Sådan der. Vi tager lige noget mad hernede, og så lige ind med alt det der. Så rydder vi op på det senere. For nu har vi potions på. Okay, vi dræber lige hurtigt vores ven her. Sorry. Men han havde alligevel ikke noget på sig. Vi skal bare have de der kills af 10 forskellige folk. Okay, lad os se her. Der var Sven der. Fistem Stalker. Nice. Nej. Okay, det var rimelig uheldigt, vi døde der. Men jeg er tilbage igen herovre ved hytten. Og lad os se her. Bum. Lad os se, hvad får vi. Okay, vi skal have noget gear på igen. Vi nåede at få 3 kills. Det var altså ikke så mange. Men vi har lidt potions endnu. Lad os lige få smækket det der på der. Og lad os se her. Okay, ham her, han. Okay, slog han lige gennem vores dør. Det tror jeg nok lige, han gjorde. Okay, det må jeg lige få set på efter. Vi skal lige have den svær. Har vi ikke et ordentligt rejsende svær? Det her har 1 durability. Okay, så har vi et ekstra svær her. Klar. Okay, vi drikker lige begge potions. Lad os se her. Sådan, hvis vi har det her til at sætte ild til folk. Lad os se her. Se, vi skal finde nogle folk at flække nu. Se, vi har det ene svær her til at sætte ild til folk. Okay, vi skal faktisk også have noget mad. Det er så lidt uheldigt. Sammen med Kasper Munk der. Okay, han er team. Men vi skal lige hurtigt hen og hente noget mad. Okay, se, der kommer Sebastian derovre, han er team. Se, vi går lige hen. Okay, lukker os mad. Der er masser af mad. Okay, luksus. Nå, nu skal vi altså se, om vi kan få nogle kills. Vi skal måske ind i den anden ende af mappet, eller ned til udforskerhytterne. Se her. Væk med nøgse der. Er ham der team?
Nej, det tror jeg ikke. Eller hvad er, eller det ved jeg ikke. Eller vi flækker ham, vi flækker ham. Åh, oh, vi sætter ild i ham igen. Kom, kom, kom. Åh, oh, hops. Åh, oh, vi får et konge ildsvær. Nice, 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 nice. Okay, nice. Jeg ser her, vi har fået, tror du 4 kills nu? 4 eller 5 måske. 5 måske. Ham er, vi flækker ham her nu. No, oh, ej, han lukkede ud. No way. Han lukkede ud lige der. Det var han godt nok quitte til. Og der er ham der, Elias der. Okay, der kommer, okay, Elias, skal du have nogen bank? Nej, okay, det skal Elias ikke. Jeg sagde, vi skal prøve at se, om vi kan finde nogle folk. Så enten gemmer folk sig, er bare farmer, eller så er det fordi, de ikke gider pvp lige nu. De er måske lige ud og skaffe nogle ressourcer. Nå, lad os se her, hvor er folk henne? Vi skal prøve at finde den. Se, der står der ikke nogen casino, der plejer altid at stå nogen casino. Jeg ser, er der nogen i Arktis? Ja, der er stadig sådan 10 stykker i Arktis lige nu. Der kommer en der. Ham flækker vi. Hvorfor kom? Ej, de skal komme ud, så jeg kan få killsene. Jeg tror, det er en lidt hardcore quest. Det er også derfor, den giver så meget. Det er rigtigt nok. Jeg har valgt, at den her quest, den skal give så meget, fordi det er altså lidt hardcore igen. Jeg skulle så få 10 player kills, når der ikke er sådan tusindvis af folk heroppe. Og også når man er team med nogen, så bliver det lidt svært. Lad os lige prøve at se, hvad har vi ellers af quest, vi kan prøve at klare? Så kan vi altid klare den anden quest i mellemtiden. Se, ham og vores ven her, han kan lige få lidt armor her. Værsgo, værsgo. Sådan der, lækkert, lækkert. Okay, lad os se, rejsen her, hvad er der ellers af quest? Lapis, 10 lapis års. Lad os se, 10 styrke potions. Okay, det vil sige, vi skal hen og have sådan noget potion grej der. Det kan vi godt prøve at kigge på. Lad os se her. Hvor har vi potion grej? Det er herovre et sted. Så vi skal lige herover. Så jeg tænker, at vi køber sådan en blaze rod der. Okay, lad os se. Det er lige her. Er det her? Lad os se her. Er det her? Vi går lige rundt her, og så ind der. Jo, lad os se. Vi køber en blaze rod. Vi køber lidt af... Okay, det koster vildt meget det her. Holy moly. To af dem der. Se, hvad er vigtigt vi får. Hvad skal man bruge til styrke potions? Så skal man vel bruge... Okay, hvis jeg lige tænker mig om, hvad skal man bruge til styrke potions? Er det måske noget magma? Okay, vi køber sådan en her. Det tror jeg er fint. Okay, så lad os lige... Okay, vi må ikke dø nu. Nej, vi skal ind igen. Okay. Pas på. Vi har rimelig gode ting på os nu. Nu må vi ikke dø. Men den her, den koster 25.000, folkens. Den koster 25.000 af Blaze Rod. Vi må ikke dø nu. Okay. Kan vi lige se, om der er en genvej her et sted? Lad os lige haps. Okay, sådan der. Okay, og nu tonser vi. Vi tonser afsted. Vi håber på ikke at blive opdaget. Vi har ikke nogen speed potion på os. Det er vigtigt, at vi kommer over med den her, Blaze Rod, så vi kan få lavet sådan den der... Brewing stand, så vi kan lave potions. Sådan der. Okay, vi nåede ind. Så har vi vundet cobblestone. Nej, jeg har smidt det hele ud. Okay, folkens, vi kan også lige tænde cobblestone. Så vi smækker det ind der. Og så se, har vi en god pickaxe et eller andet sted. Ja, den er fin. Og så tager vi, skal vi også lige tage en pullet med, prøv at se her. Vi smadrer lige hurtigt et eller andet der. Og den har også. Sådan der. Og så fyrer vi lige op for noget netherwart her allerede. Sådan der, og så imens så kan vi lige hente noget sten. Han har givet mig, hvad hedder det, noget af det her solsten. Okay, cool. Og så se her, så kan vi jo lige to mere. Sådan der, okay, det er cool det der. Se, så det der oppe, så nu skal vi hen og hente noget sten. Sten, det kan vi få lige herovre i minen. Ja, ham der, han kan ikke slå altså bare. Han er så lidt en voldsom en af teamen, og han bare slår folk. Okay, vi skal over i minen herovre. Se, vi kan bare tage det her ind. Så lad os lige se. Vi skal kun bruge træ, men lad os bare lige tage lidt ekstra, hvis nu vi får brug for det. Men er den slet ikke minen, den her? Okay, ved du, det kunne godt være, at vi skulle prøve at tage den her lapis quest der. Skal vi prøve at tage den? Hvis jeg lige løber over og tager den. Vi skal få 10 lapis blocks. Og der er vist, tror jeg, 15 i alt. Og hvis vi bare håber på, at de andre ikke miner dem nu, når jeg lige har været dårlig. Lad os se, hvis vi lige sætter den på. Og nu håber, at den her pick, den kan klare det. Sådan der.
Okay, de burde den kunne. Den har 91 durability, har den unbreaking. Nej, den har ikke engang unbreaking. Okay. Jeg tror godt, den her pickaxe, vi har klart at se. Det her jord her, det skal vi ikke bruge til noget. Vi har masser af jord. Okay, lad os lige hurtigt få min ned her. Så lad os lige få lukket af. Sådan her. Okay, der er en lapis. Okay, jeg kan næsten ikke se noget nu. To lapis, se. Det kommer vores pickaxe, så ikke til at holde til, folkens. Vi har fået to lapis. Tre. Lad os se, hvor er det overhovedet, vi kommer op henne. Åh. Hvem er det, der kommer der? Tim. Okay, lad os se her. Hvordan kommer vi lige op nu? Okay, så bliver vi altså lige nødt til at blokke os op sådan her. Vi skal have en pickaxe mere, folkens. Lad os lige løbe over og have en pickaxe. Så jeg kan også lige smække noget af det her sten væk. Sådan her. Nej, nu løber jeg forkert retning. Vi skal den der retning der. Okay, vi skal nemlig lige over have et par pickaxe. Vi tager bare... Lad os bare tage to. Ej, lad os bare tage tre. Tre, det er fint nok. Vi kommer max til at bruge en. Så er det altid godt at have et par ekstra, hvis nu man skulle være uheldig. Jeg ved så dog ikke lige, hvordan man skulle blive uheldig, men... Anyway, vi tager bare lidt ekstra med. Men se, vi kan faktisk godt lave den her nu. Sådan her, så sætter den op der. Og så den her under. Og så brewing stand. Og så sætter brewing stand ovenpå. Boom! Så har vi den her. Vi skal faktisk også have nogle glass bottles. Lad os se her. Vi har fire her. 1, 2, 3, 4. Så en med dem der. Sådan der. Så skal jeg altså lige undersøge til næste video, hvordan det er, vi lige får lavet de her potions. Jeg mener, man skal starte med at putte sådan noget netherwort i. Og så bagefter begynder man at putte f.eks. sukker i, og så laver man sweetpot og sådan noget. Det er sådan, man gør. Men lad os lige se, vi kan lige hurtigt lave noget brød her. Men vi skal også lige over have noget af det der... lapis der. Vi skal have 10, vist. Hvis jeg husker rigtigt, det gør jeg vist. Vi skal have 10, og vi har fået 4 allerede. Okay, så lad os lige få... det er 4, 5, 6, 2, 3, 2, sådan der. Og så endelig der lapis der. Og sten. Nå, okay. Så lad os lige futte derovre nu. Lad os se, vi har nogle af vores teammates med os. Eller faktisk ikke ham der bag os. Ham der. Han kan lige få nogle dask. Sådan der væk, men ikke sådan der. Okay, nu skal vi lige over have det der, det der lapis der. Se, vi skal bare lige finde 6 blocks mere. Så lad os se her, vi kommer os lige ned. 2. Ej, ved du, det er til 5. Se her, det går altså ultra hurtigt der, fordi... kan vi slet ikke finde nogen? Jeg skruer lige hurtigt lidt ned, kan jeg godt mærke. Det er lidt højt. 6. Okay, der kom vi så lige til at smadre et stykke sten. Fail. 6. 7. 8. 8. Skal vi hurtigt gennemføre, om der er noget der. Det her. 9. Åh, vi får lidt brød ham der. Tusind tak, Kasper. Og så skal vi bare lige finde en mere eller sådan noget. Ja, sådan der. Jeg ser, at vi fik 15.000 der. Det kan også se ud siden, vi lige får 15.000. Okay, det er altså seriøst luksus, men 15.000 lige ned i lommen. Men spørgsmålet er lige, hvordan vi kommer op nu, min ven. Vic, MC, hvad gør vi nu? Vic, vi er trapped. Vi skal hele vejen derop. Okay, lad os se her. Hvis vi... jeg er kommet til at smadre noget cobblestone der. Så hvis vi gør sådan der. Så kan jeg godt lave en trappe op. Bare rolig, Vic, jeg har os. Håber jeg nok. Jo, se her. Se her, okay, kommer han med op nu? Ja, det gør han, okay, nice. Sådan der, okay, nu kommer vi op, Vic. Ser han med os? Okay, Sebastian er med os. Men Sebastian, slagte du lige Vic? Ej, det er altså ikke så godt. Sebastian har lige slagte Vic. Sådan der. Nå, men lad os lige se ham der, okay. Vil han stadig pvp ham der? Nej, han drikker pot. Er du sikker på, at du ved det? Nej, det tænker jeg nok. Smut med dig, mand. Så kommer vi lige herover her. Og så får vi lige lagt sidst ind i vores kisse. Men jeg vil i hvert fald sige tusind tak, for at I er med på den her video her. Vi får godt i gang med det her potion noget i næste video, lover jeg. Og så skal vi begynde at lave masser af strength potions, så vi bliver virkelig OP. Men vi ses alle sammen. Hej hej.